Jeg har aldrig haft det sådan her før. Aldrig. Men det ændrer. Vil du have brygmesterens kone? Ja. Skal du ikke sige det? Skal jeg sige det? Vi venter barn. Det bliver det mest vidunderlige, du nogensinde kommer til at opleve. Og hjertet slår, som det skal. Jeg kan mærke, at der er et eller andet galt. Hvor godt kender du? Jeg har aldrig været mere lykkelig, og jeg har aldrig været mere sikker på noget i hele mit liv. Du ved ikke, hvad du går ind til. Jeg stoler ikke på dem mere. Hold dem væk! Stoler du på mig nu?